fighter den. Den står lige neden for mine fødder nu. Ja. Nej, men jeg gør heller ikke noget endnu. Jeg prøver bare at se at komme ud et sted og se, om jeg kan være klar. For der er ikke nogen steder, vi kan kane den op. Nu går den ud igen. Ja, se ham. Han er glad. Se. Han er så determineret. Hold da kæft. Men jeg skal lige se her, hvordan jeg kan komme ud til den. Det er lidt svært her at finde. Det er noget blæver. Nej, men altså, jeg prøver mig lidt frem. Og vi skal bare have den træt, ellers så kan vi ikke gøre noget ved det jo. Ja, det er sådan 80 cm, vil jeg tro. Så den er kender lidt. Hvad? Nej, men det går fint her, tror jeg. Der findes laks. Ja. Vi venter. Så går den lidt ud igen. Nu begynder at kende dig hernede. Så får den ind nu, så tager jeg den. Ej, det er fint. Rolig. Jamen, du skal jo holde den, det er klart. Den er kroget fint. I overmunden. Jeg vil ikke til at tage i lignende sådan noget, Finn. Jeg kan heller ikke se den. Jeg kan se, at linen forsvinder hernede et sted. Jeg tror, den kommer næste gang. Der er ubegribeligt meget strøm på vandet, det er derfor, den er så hård. Hvad? Nej. Bare lad den falde nu, Finn. Nej, jeg er lige ved at have den. Det er faktisk svært, fordi der er så meget strøm. Ja, den er, jeg har den. Sådan. Hvad? Det ved jeg ikke, vi skal lige have den mål, synes jeg. Ja. Du skal lige se den ordentligt og sådan videre. Jeg måler den lige. Der er den 80-90, det kan jeg simpelthen ikke vurdere sådan lige. Den er 85.
Det vil du tro. Den er tyk og flot. Hvor er den flot. Prøv lige sådan bare sådan cirka. Estimat. Cirka 80, ja. Kan du se det? 80. Ja, du skal selv sætte den ud, Finn. Vi har lige fået den hen til dig. Vi skal se, om vi kan få spinneren ud, uden at lave ulykker. Den sidder nemlig rimelig dybt. Ja, det er jeg bange for. Så lige før der. Sådan der. Det kan det simpelthen ikke. Nu skal lige have den over og have fornøjelsen. Jeg skal have et billede også. Så sæt den ud, Finn. Ja. Det tror jeg faktisk ikke. Der kan vi lige måle igen. Jeg synes også, den ser så stor ud. Vi målte den til 80. Ja, men det tror jeg bare, fordi den er tyk. Jamen jeg ved det ikke. Nu prøver jeg lige at kigge en gang til med målvågen. Prøv at se her. Nu tager jeg den med halen, så kan du tage den derop, så vurderer du selv, hvad vi skal kalde den. Nej vel? Nej. Ja. Jeg tror det er en han. Oh shit. Ja, det duer ikke. Er du klar til at sætte den ud? Nu synes jeg, vi skal have den afsted. Ja, det er også det. Jeg kan lige få nettet fri der, ja. Det er under munden, den sidder i. Eller under kæben. Kan jeg hjælpe dig med det? Hvis du tager den her, så får vi ikke viklet den ind i noget net eller noget. Nej, det tror jeg faktisk godt, det er. Sådan der. Vil du sætte den ud? Den synes jeg, nu skal. Ja, den er tyk, den er flot. Virkelig en flot fisk. Sådan der. Så får vi den. Må ikke den kan komme ud. Skal jeg lige. Så. Fint. Tillykke. Ja. Fedt, og det var lige der. Nej, jeg så det godt, den landede lige midt i. Ja, det var dejligt. Er det hvad? Ja. Nej, det var fint. Det var som det skulle være. Så har vi sgu fået fisk i dag. Ja, det var fint.